Hej alle sammen, jeg er Andreas Kamin Iversen, og i dag har jeg Jonas med. Og i dag skal vi spille det der Abras. I skal lige have lidt luft. Jonas, der er virkelig varmt i dag. Nu skal vi ikke lave noget klont. Ja, der er virkelig varmt i dag. Der er med. Bare skriv ned i kommentarerne, om at der er varmt inde hos jer. Det er i hvert fald i det sted, som vi er i. Ja, virkelig. Jeg prøver lige at se efter, om at cremer det er okay. Cremer er okay. I kan bare også skrive ned i kommentarerne, om at de synes, at cremer er okay. Vi nåede til den her i sidste episode. Det er jo... Jeg kan bare, det er virkelig godt jo. Ja. Det er episode, hvad nu hedder? Det er episode... Ja, det er episode 4. Hvad er meningen med spillet der? Ja, Jonas har aldrig nogensinde prøvet det. Naja. Du prøver at se efter, Jonas. Prøv at se her. Hvad sker du? Der er to, det er til at der boost. Prøv at se her. Rus og jeg tog at jeg boost. Hvad fuck skal du der nu? Jeg skal der ned og så gør det her sted flottere. Er der ingen kamp eller sådan noget? Der er ikke nogen kamp i det. Nej. Men så du den der robot ting der jeg havde? Okay, jeg havde bare lige en robot-ting, som jeg blev faktisk forskrækket over, at den døde. Hvor der var sådan en haj, som der kom bare lige pludselig, BOOM! Og så bare lige lidt over. Så blev jeg godt nok forskrækket. Men det der lille kamera? Ja, det er det lille kamera. Det er den lille... du skal jo der kom din heldige lemmer selv i den der. Hvordan kan heldigen komme i dig? Det var det, som jeg ikke skulle tale om, at der kom valer. Det er i hvert fald hajvaler, det der. Jeg gad ikke at afsløre det hele. Vand. Ja, jeg snakkede faktisk om det i en episode, hvor at der kommer vand i vand. Det er da ikke til at forstå. Hvordan fuck kan de flyve? Nej, de er i vand lige nu. De er. Altså, vi prøver at ride på sådan en her. Hej, Val. Det er godt nok, de kigger. Men godt være, at de kan... Hvor er de der er en hernede. Det går nok er et sæt og ved ikke. Nej, det er L2. Okay, det er L2. Whale Shark. Der står selv Whale Shark dernede i hjørnet. Så det er vel. Hej. Det betyder det på engelsk. Okay. Den der ting der, som der følger efter mig. Jonas, det er den, som der blev droppet. Så fandt jeg en ny en. Hvad skal der, hvis man rører de her ting? Det sker sikkert en forlig. Nej, det gør det ikke. Det. Nå, det er vand fra det sted, vi kom fra. Og jeg har godt nok set Jacksepticeye gå herinde i det her sted. Der er så mange i Egypten ting. Selvom jeg ikke engang har været selv i, men jeg kender det bare. I hvert fald i kristendom. Det skal man have. Men jeg har ikke engang kun tid, at jeg kan gøre. Hey, hvad bliver? Åh, du laver lige video, far. Hvad
gæster på besøg, så kan der mange gange også få piger i vores hånd. Ja. Det er så meget mærkeligt. Gør han også det, når Lukas er? Ja, det tror jeg nok, at han er godt. Vi kender godt Lukas. Lukas, eller Guldborg, Dansk Kanal. Dem her. Jeg tror det i hvert fald er den skil. Skal det ikke gå derhen? Åh, det er luft til dig. Det er godt, at den har så. Kan den dø i det der? Nej, kan den dø i det? Nej. Kan ikke dø i det. Men er det så meget, der skal game? Vi tager kun 10 minutter af den her video, Jonas. Ja. Det siger jeg også til jer derude. Episode 5 er sikkert den sidste del. Ja. Men I kan hver tilfælde se, hvad I skal gøre, når de er i spillet, eller når, hvis I skal have spillet. Abixu. Abixu. Er det virkelig det, det hedder? Jeg tror jeg. Abixu. Abixu. What the fuck? Jeg kalder det bare Obelos. Abixu. Okay, vi kalder det for Abixus. Abixus. Abixu. Abixu. Ja. Ikke Abixus. Ja, Abixu. Velkommen tilbage til Abixu. Abixu. Sut! Nej, jeg sagde det ikke sut. Sut. Det er lidt ulækkert sagt. Sut, hvad er der galt med det? Nej, du siger ikke noget klamt. Kaskrik. Det kan jeg godt huske, at jeg selv gør en film over. Det er en af vores øl. Og nu skal jeg hjem. Åh, skal du det? Ja, vi har bare en tid. At vi er færdige med videoen. Ja, okay, vi skal heller ikke sætte så lang tid. Okay. Fuck. Hvis vi var lige færdige med valeren, så... Valeren, sagde jeg. Vælerne? Ja, vælerne, mener jeg nu. Ej, prøv lige at se den der. Den havde en stor mund. Ja, det er... Hvad fanden er Thank you.
svømmer færdig med valeren. Du mener valerne? Ja. Jeg tror, vi skal slutte her. Det skal vi også. Husk at like og subscribe og abonnere. Og skriv ned i kommentarerne, hvad I synes om den her video. Og jeg får lige lidt mere luft. Ja. Hej hej. Hej hej.